en udgangskarakter, der lige er en tiendedel højere end kanadieren. Og det Ja, måske har det jo er faktisk altså det, der afgør det. ja, stor betydning. Fjerde kvinde på bobben er fra Rusland, Anna Pavlova. Oj. Pavlova er en af de gymnaster, som netop har er meget, meget smidig. Men nu har hun altså også nogle vaklinger her. Men er altså normalt meget elegant at se på. Flot kombination her. Ja, meget veludført virkelig spagat, som altså hvor begge fødder altså kommer over spagat. Der var hun en flikblak med helt skrue til ridesiderne på bommen. Pigerne skal jo også være nede på bommen og sidde, om man så må sige, undervejs i øvelsen. Det er der kravene. Så hun altså af med meget veludført 2,5 skrue. Søn, hun lige havde.